Hej, mit navn er Chris. Velkommen til Ocean Dives YouTube-kanal. Dagens afsnit handler om en Mars PUC-computer. Det er den, der hedder PUC Pro Plus. Og det er det nyeste skud på deres stamme af billige computer. Vi har den til 1499 lige for tiden, og du må gå ind på vores hjemmeside og tjekke, hvad dagskursen lige er på sådan et instrument som det her. Det, du får med en Mars PUC Pro Plus, det er, at du får en virkelig, virkelig fin computer, der gør alt det, du har brug for, hvis du leder efter en begyndercomputer. Det vil sige, at den har selvfølgelig logbog. Den har selvfølgelig tid og dybde, den har opstigning, den har lydalarmer, hvis du har brug for det, du kan selvfølgelig også lydalarmerne fra. Den har al den funktionalitet, du gerne vil have, hvis du bare leder efter en i gåsøjne billig og hurtig og nem computer, du kan bruge til at lave ganske almindelig sprogstykning med. Så er det her helt sikkert noget, som kunne være et godt bud på en computer. Det Mars laver, som er virkelig smart, det er, at de blandt andet medejer af det firma, der har SSI, træningsorganisationen SSI. Og det betyder, at de har faktisk investeret noget tid og noget energi i at lave en dykkerlogbog til SSI og til Mars også, som fungerer virkelig godt. Og den her computer er for eksempel Bluetooth. Og det betyder, at når du kommer op efter at dykke, aktiverer Bluetooth på din telefon, hvor du har downloadet Mars-appen i forvejen, kobler Bluetooth til på den her, jamen, så overfører du det dyk, du lige har lavet til din telefon. Det vil sige, at du opdaterer din logbog med det samme. Så på vejen tilbage på båden, der kan du simpelthen sidde og udfylde de ting, du nu engang har brug for i din logbog. Og det tager vel helt sikkert ikke omkring en, det tager helt sikkert ikke længere end 30 sekunder at gøre det der. Så Mars-serien her, PUC Pro Plus, laver er en virkelig fin computer til begyndere. Gør alt det, du gerne vil have, og gemmer 36 timer stykning, og er bare et fantastisk godt instrument. Og den kommer selvfølgelig også i nogle super fede farver, og hvis du kigger på nogle af de andre Mars-videoer, vi laver, så vil du kunne se, at den her hvide eller turkise farve, den går igen på rigtig mange af deres produkter. Så hvis du har et lille blik for, at du godt kunne tænke dig, at der spillede lidt sammen i farvekategorien, så har du virkelig gode muligheder med Mars for at kunne få det til at fungere. Hvis det er noget for dig, så glæder vi os til at se dig på nettet eller butikken. Hej!